Hvor er de fede, dem her. De skulle da lige mig, mand. De skulle da mega fede. Sort eller blå, ikke? Jo. Kom, lad os skynde på. Vildt fede. Vildt fede. Hej. Skal jeg mere? Ja. Ja. Ej, shit, jeg har glemt mine penge. Så må jeg bare vælge mig, så kan vi give mig i morgen, ikke? Må jeg det? Ja. Ej, hvor fedt, tak. Jeg har sådan tak. Værsgo. Til Borg i Danmark. Vi har en god dag. Skal du have. Hej. Jeg vil bare høre, om du havde de der penge, som du lånte mig i går. Hvad siger du? Nå ja, ja, altså det er fordi, jeg skal købe gave til min mor. Hun har fødselsdag i morgen. Så Hvis du ikke kan, så er det fint nok. Så prøver du ikke. men du får min næste uge, okay? Okay. Og vi ses, ikke? Jeg skal videre. Hej. Ej, Katrine, hun er så bare mega irriterende. Ja. Jeg stod nede ved skabet og... Jamen, hun er bare så klingende, ikke? Det er bare... Jo, og hun er der bare altid. Ja. Altså, Hele tiden. ja. Oh my god. Jeg kan simpelthen ikke have Det hende. er bare for meget. Hun er så latterlig. Men vi må også se videre, ikke? Ja, det var mere. Vi ses, ikke? Vi ses. Hej. Hej. Lige meget. Ja, men ja. Hvad skal du have? Jeg tror bare, jeg tager noget Pepsi. Pepsi? Yes. Der er også tilbud på 10 kroner. Ja, nemlig. Lad os gøre. Lad os se at få tilbage. Ej. Hej. Den der. Hvad? Det bliver 22,5. Ja. Nå, så ja. Tak skal du have. Ja. Nu. Du kan ikke lige låne mine penge. Jeg har da glemt min pump derhjemme. Har du ikke nogen penge med? Nej, jeg har glemt det derhjemme. Jamen, du skal altså virkelig give mig dem tilbage. Ja, Ja. Jeg kommer tilbage. ja. Jeg skal tilbage. Så du knap på? Ja, det gjorde faktisk. Ham der Ronaldos knæ, det blev sparket fuldstændig af led. Og det så jeg overhovedet ikke noget om. Gør du ikke? Det er Den der 20'er, du lånte af mig, har du den? Nej, det er jeg virkelig ked af, men jeg har dem ikke. Altså, prøv at, jeg skal købe min fars gave, og det haster virkelig. Så må jeg høre, det er kun 20 kroner. Så vigtigt er det heller ikke bare kun 20 kroner. Jo, det er faktisk rigtig vigtigt, fordi det er det sidste, jeg mangler. Det er bare 20 kroner, mand. Du får en is for. Ja, men det er min fars gave, og det er altså rigtig vigtigt. Eller, det er jo værd 20 kroner. Nej, det kan jeg faktisk ikke, fordi gaven Hvorfor kan du koster ikke give 80 bare 20 kroner, mand? Du er simpelthen for meget, altså. Og jeg er 20 kroner, altså. Slap dog af, du får dem snart. Det er kun 20 kroner. Du er noget på, ikke? Ja. Altså, hvad er det så? Jeg hører godt, hvad du sagde til Alexander. Jeg synes virkelig, det er lavt af dig, at du ikke, altså, at du ydmyger ham foran hans venner, når det er, at du selv stod i den samme situation lige for et par dage siden. Jeg synes ikke, du kan være det bekendt, og jeg synes virkelig, det er for meget, at du ikke bare kan glemme de 20 kroner, som han lånte af dig, når det var, at jeg gav dig de 50 her forleden. Altså, det er virkelig for meget. Det med de penge, det er virkelig under din standard. Ja.